Hej og velkommen til Adam Gaming. Det her, det er FIFA 20 på PlayStation. Det har jeg ikke prøvet at filme før, at jeg spiller det. Det har jeg ikke prøvet at filme før. Og det her, det er et helt nyt spil, jeg har fået. Det her, det, jeg har lavet en turnering i det her spil. Og det her, det er min første kamp. Jeg er i gruppe med, jeg er Danmark, og jeg er i gruppe med Rusland, Schweiz og Wales. Min første kamp i turneringen, det er mod Rusland. Og Danmark starter med bolden op, Kasper Dolberg. Christian Eriksen har bolden. Spiller den hen til Sjøne. Han spiller den hen til Josef Poulsen, som har bolden, som spiller den hen til Kasper Dolberg, som har bolden, og som løber, og så skyder den alt for højt. Jeg skal lige lære knapperne først, så hvis I synes, jeg er lidt noob, så er det fordi, jeg lige skal lære knapperne først. Ja, Kasper Dolberg brænder stort. Ja. Nå. Åh, det ser fedt ud, det her. Ja, det gør. Det er nogle fede pauser i spillet. Okay, så har Christian Eriksen bolden. Kasper Dolberg har bolden, som spiller den hen til Thomas Delaney, som standser op og spiller den hen til Christian Eriksen, og så brænder stort. Ja. Tæt på for Eriksen. Men han er desværre også offside. Ja, med hans... Han er offside over hele kroppen. Desværre. Ja, det var lidt ærgerligt, at han lige var offside der. Fordi jeg lavede lige mit smarte fodboldtræk, jeg kender. Og det er, at man standser op. Ja. Det er et smart trick at bruge, når man lige skal til at afslutte. Fordi så løber målmanden ud, fordi han tror, at man afslutter. Men så standser man lige op, så målmanden har allerede kastet sig, fordi han tror, at man afsluttede. Men det gør man jo ikke. Og så er han jo nedlagt. Så kan man bare løbe uden om målmanden, som er nedlagt, og så score. Det er det smarte ved tricket. Nogle gange så kan målmanden også løbe alt for langt ud, og så kan man få straffespark. Ja, fordi man standser op, og så falder man lige ned på numsen. Jeg har prøvet at få strafspark mange gange på grund af det. Så det er lidt et smart trick at bruge i FIFA. Ej. Det er Laney, som skyder på overliggeren. Men desværre også kæmpe offside. Jeg vidste faktisk godt, at han var offside. Så jeg ved ikke helt, hvorfor jeg så spille til ham. Men det var meningen, at jeg skulle spille til Christian Eriksen, da han lige præcis ikke var offside. Men han løb stadigvæk. Og nu er der... Den var godt nok skudt langt væk fra den russiske målmand. Kasper Dolberg løber og stanser ikke op. Så stanser op. Lidt efter. Christian Eriksen, som har bolden. Nå, de fandt ud af, at Christian Eriksen var offside lang tid efter. Og velkommen også til København. Det er jo Danmark, der er på hjemmebane. Det er derfor, de spiller i rødt. Og Rusland spiller i hvidt. Ja. Fordi det står nemlig på hvilken trøje. Det smarte ved det her spil, det er, når man vælger farven på spillerne, altså hvilken farve man skal spille i på spillerne, så er det smarte ved det, der står der ved den farve man er på, der står der om det, så står der enten hjemme eller ude, og det betyder om man er på hjemmebane med den trøje, eller man er på, eller om det er ens udebanetrøje. Kasper Dolberg har bolden. Redwave løber, og Redwave scorer, og så står det 1-0. Vi kan se kameraet ryster, og vi kan se Redwave ødelægge hjørneflaget. 1-0 til Danmark. Det er Danmarks første mål i denne turnering. Det bliver scoret af Martin Redwave, nummer 11
fra DBU. Martin Buat Wave scorer og gør det til 1-0 ved Danmarks første kamp mod Rusland, og vi kan se den russiske landstræner, som er irriteret, og der er scoret, Martin Buat Wave scoret, og der var kun spillet 27 minutter. Det er altså et lækkert mål, som er sådan cirka halvvejs i første halvleg. Og så 1-0 selvfølgelig. Kasper Dolberg. Og 2-0. Kasper Dolberg scorer et drømmemål. Lang tid efter Brad Wave. Eller hvad? Ah, han var offside. Men hvis han ikke var offside, så ville det altså være et drømme hurtigt mål. Men desværre var han offside. Det var ærgerligt. Ja, det var. Han blev nærmest helt ked af det. Det kunne man jo se på ham. Ja. Ej, det var ærgerligt. Mega meget ærgerligt. For Kasper Dolberg. Ja. Vi kunne se, at han blev helt rød i hovedet, fordi han var lidt skuffet over, at han var offside. Fordi det var ellers et drømmemål. Fordi Martin Bradrave havde lige scoret, og så ville Kasper Dolberg have scoret et mål efter, men så brænder han. Eller han scorer i hvert fald, men desværre var han offside. Ja, det var lidt ærgerligt. Men nu bliver det endnu en chance til Danmark, og så er det 2-0. Og det var Christian Eriksen, der scorer det her mål. 2-0 til Danmark. Ja, det er jo et mål, som han skal score. Ja, det er jo et mål, han kan score. Jeg holder en heavy hånd lige nu. Og det står 2-0 til Danmark. Efter kun 38 minutter spillet. Det er 11 minutter siden, vi scorede, og så scorer Christian Eriksen igen. Nu burde Kasper Dolberg blive glad igen, hvis han scorer nu. Sådan, så scorer han lige et mål. Sådan, 3-0. Det er let nok at score. 3-0 til Danmark. Der er kun spillet 42 minutter spillet, og så står det 3-0. Kasper Dolberg scorer endnu et mål. Altså, det var bare for, at han lige blev glad igen, fordi han var jo ked af det over, at han scorede. Men så var det jo offside, da han scorede hans første mål. Men det her, det er, med, så han var offside. Men så scorede han endelig. Ja, yeah. Kasper Dolberg scorede, der er kun spillet. Det var hans første mål i turneringen. Ja, se, der er spillet 42 minutter spillet, og så scorer Kasper Dolberg helt klart. Det er jo et mål, han skal score. Det kan man jo sige. Og hvis I kan sikkert godt høre, altså nogle engelske kommentatorer i baggrunden, men bare tænk, det er lige meget, hvis I ikke forstår dem. Så skal I bare høre på mig, hvis I ikke kan forstå dem. Christian Eriksen var ikke offside der. Han skulle bare have fået den bold. Hvad? Nå, der er halvleg. Og det står 3-0 til trækker i tråden. Jeg ved ikke helt, hvad de mener. Nå, men der er halvleg, og det står 3-0 til Danmark. Ja, det gør. Det er lige højdepunkterne her fra kampen. Ja. Og det er alle de andre kampe i hele turneringen. Dem kan I lige se grundigt på. Ja, så var der ikke mere med det.
Og så er det, så er vi nået til anden halvleg. Og der starter Rusland med bolden. Og det står 3-0 til Danmark. Kasper Dolberg og Eriksen og, eller Christian Eriksen, Kasper Dolberg og Martin Bradway får scoret et mål i den her kamp. Det er dem, der har gjort sådan, at det står 3-0. Eriksen kunne ikke lige helt få bolden. Ja, det var lidt evn. Han var ellers ikke offside. Kasper Dolberg. Dolberg løber ind i strafstorksfældet. Dolberg dribler så meget ind i strafstorksfældet, og Dolberg bliver taklet. Han skulle bare have afsluttet ham, Kasper Dolberg. Hvorfor afsluttede jeg ikke? Nå, lige meget med det. Det står også 3-0 til jer, så Rusland har en meget lille chance for at vinde. Fordi det er de to bedste hold i... Jeg tror, at når gruppespillet er færdigt, og det der går jo lang tid, men jeg tror, når det er færdigt, står det lige 4-0. Undskyld, jeg lige stoppe med den der sætning, men det er jo fordi, nu står det lige 4-0 til Danmark. Jepsi, hvad vi kan se. Hvem var det, der scorede? Nå, jeg så lige, at Thomas Delaney, han bare ødelagde hjørneflaget. Ja, en skuffet landstræner fra Rusland. Sådan, Thomas Delaney scorer. Der var spillet en time af kampen, og så står det faktisk 4-0. Der er en halv time tilbage i kampen, og der står 4-0 til Danmark. Det er jo fedt. Det er rigtig fedt. Og Rusland kan ikke vinde, hvis det ikke tager sig sammen. Fordi de skal nå at score 5 mål på kun 26 minutter. Og det er altså meget svært. Sådan. 5-0 til Danmark. Hvor er det vildt det her i den her turnering. Thomas Delaney er dobbeltmålscorer. Sådan. Thomas Delaney er dobbeltmålscorer. Hvor er det vanvittigt. En midtbanespiller har scoret 2 mål. På den samme kamp. På den første kamp i turneringen. 5-0. Hvordan kan Danmark have sådan en god start? Og jeg kan se, at landstræneren for Rusland er helt sur. Ja, han scorer 2 mål i træk, og der er kun 6 minutters mellemrum. Kun 6 minutters mellemrum. Det er vildt. Ja, det er. Er det computeren, der er dårlig, eller er det PlayStation, der er dårlig, eller er det mig, der er god? Altså, jeg tror nok, det er PlayStation, der er dårlig, fordi jeg satte den også på begynder. Jeg satte den på begynder. Ja, jeg gjorde. Ja, vi kan lige se, at Eriksen desværre var offside. Eller var det? Nej, det var Martin. Jeg tror nok, det var Eriksen, der var offside. Jeg kan ikke helt huske det. Eller jeg ved det ikke helt. Der var i hvert fald en med fodbold. Med blå fodboldstøvler. Ja. Velkommen jo også til Adam Gaming. Adam Gaming. Nå, det er der egentlig har bolden. Kasper Dolberg har bolden. Han spiller den over til Christian Eriksen. Som standser op. Spiller den så hen til Kasper Dolberg. Som så spiller den til Schöne. Som er så tæt på at score. Schöne. Han skulle bare have scoret der. Ja. Og jeg ser lige, om jeg skal have en
Udskiftning. Ah, det er sådan, man går ind på udskiftningerne. Jeg kigger lige. Skal jeg have en udskiftning? Måske en med... Men... Ikke lige nu. Nej. Fortsæt kampen. Så er det Larsen, der har bolden. Altså, Rusland har nærmest ikke haft bolden i den her kamp. Christian Eriksen har bolden. Christian Eriksen drejer rundt. Så spiller den hen til Kasper Dolberg, som har bolden og scorer. Kasper Dolberg er dobbelt målscorer. Og det står 6-0 til Danmark. Der har kun spillet 82 minutter. Ja, det er jo vanvittigt. Det er jo det her landshold, der er bare så gode. Ja, det er. Det er et landshold, der kan spille rigtig godt. Ja, det er. Jeg ser jo lige mål igen. Drømmemål. Ja. Det er et drømmemål. Ja, det er. Lo. Danmark. Lo. Danmark. Danmark, ja. Yeah. Der lavede jeg ligesom om, jeg var en fra publikumene. Ja. Yeah. Lo. Danmark. Dun. Danmark. Dun. Danmark. Ja, jeg hæppede lige lidt på Danmark, fordi de er jo foran 6-0. Og det er jo et hold, der kan meget. Mere end du tror. Ej, Eriksen offside. Ja. Jeg kigger lige, om jeg skal have en udskiftning. Jeg skal. Skal jeg? Okay, Schöne kunne godt lige komme ind. Ja. Det kunne han godt lide. Schöne, han er en CM. Så kan Højbjerg lige komme ind i stedet for ham. Ja. Ja. Han kom lige ind. Sådan. Så går vi lige ud. Og så fortsætter vi kampen. Ja. Det gør vi. Jepsi. Og vi skal også lige have en udskiftning her for Danmark. Sjøne kommer ind, nummer 19. Og så Højbjerg, nummer 23, kommer ud. Og det er på midtbanen. Det er på midtbanespillet. De lige bytter. Jepsi. Og de løber godt nok langsomt, de her spillere. Og så kan vi ligesom godt sige, at Danmark vinder. Fordi der er ingen chance for Rusland at vinde. Og så, tak fordi du så min gruppespils part 1. Eller bare gruppespils kamp. Tak fordi du så min video. Husk at subscribe, det er nemt, det er lækkert. Hej hej, vi ses i næste video. Okay, jeg glemte lige at sige en enkelt ting, og det var, hvis du gerne vil se flere videoer, så bare gå ind på min kanal, Adam Gaming. Hej hej, vi ses i næste video.